Local News. Vi er i aften kommet i Høje Forsamlingshus, og der skal være lidt underholdning, og det er med Per Sønderby fra Lønne af. Ja, Per, velkommen til Høje. Tak skal du have. Per, jeg tænkte på, hvad er det, du skal underholde med? Hvad er det for et koncept? Det er jo lidt nyt, er det ikke? Jo, man kan godt kalde det nyt, men det er jo sådan set rigtig, rigtig gammelt. Det er helt fra krigens tid, der lavede man jo alsang rundt omkring i de sønderjyske forsamlingshuse. Ja. Og det kan man jo godt genoptage ved at lave sådan en syngeaften, ja. Som slags højskoleaften, hvor jeg har fundet 100 sange, som jeg godt kan lide, og som jeg holder af, og som jeg kan finde ud af at spille. Ja. Og dem har jeg fået ind i en sangfolder, ja. Så der er lidt for enhver smag, og der laver vi en buket i aften med forskellige sange. Ja. Vi deler dem måske op i to afsnit. Jeg regner med, at jeg bestemmer som primært i første afsnit, hvad der skal spilles, så kan folk komme med opfordringer. Ja, ud for sanghæftet. Ja, helst ud for sanghæftet, fordi så er det jo ikke russisk roulette jo. Man ved jo aldrig med russisk roulette, om man lige pludselig får en pistol ind på panden, hvor der er skud i bøsten. Ja, ja. Og det er det, vi kalder det også musikere. Ja. Men i aften, der er det mig, der har lavet folderen, ja. Og den har gjort en pokker stor arbejde ud at få lavet, og jeg synes, den blev god. Ja. Så det er sådan noget, så kan de plukke lidt ud af den i anden ombæring. Ja, det kan de, ja. Det kan de, ja. Men ud over det, der laver du jo andet. Der er noget med, du har et eller andet ude vest på. Prøv lige at fortælle lidt om det. Jo, tak skal du have. Jeg har den gamle Lønne Højskole, som er omdannet til Lindvig Ferie- og Kursuscenter. Ja. I dagligt tale Lindvig i Lønne, hvor jeg har en minigolfbane på 2500 kvadratmeter, der er 16.000 indre spil om året. Så har jeg 4 selskabslokaler. Jeg har en café. Jeg kører rigtig mange fester ude ved os, og vi har den fordel, at vi kan køre fester med overnatning. Ja. Og fester med overnatning, det er blevet det helt nye. Altså musiker kan jeg mærke, at det går ned ad bakke med de store fester. Jeg spiller til færre store fester, end jeg går tidligere. Til gengæld smitter det af. Ja, vi havde lige en break her. Vi fortsætter lige, Per. Fester, der du snakker om. Ja, altså de store fester, de er sådan lidt uddøde. I gamle dage spillede vi til rigtig store fester, hvor budbarts naboer, familie og venner var med, og det gør man ikke længere i dag, der inviterer et guldbodepar, eksempelvis deres børn og børnebørn, og så kommer de måske 30-40 mand, og det kan vi håndtere ude ved os på Lindvig Feriecenter, hvor vi har plads til 60 overnattende gæster, og så har vi plads til 100 mennesker i vores store sal. Ja. Så dem har vi rigtig mange af. Der har fundet et hul i markedet. Ja, og der er noget med, at du også inviterer andre af kolleger ind, og jeg hørte lidt om Jette Torp. Kan det ja, det er rigtigt. Ja. Ja. Jeg kører nogle kulturaften eller koncertaften, hvor vi lige har haft et orkester fra Tjekkiet, der hedder ABBA. Tidligere havde vi Beatles derovre fra Prag, en fantastisk dygtig musiker. Ja. Vi har haft Sko og Torp ud at spille, vi har haft Halberg Friends. Ja. Og nu her den 13. april, der har vi Bamse Madsen og Husted. Og det er en lille duo, som spiller bamsemusik, ja. Morten Husted ude fra Mariehavn. Ja. Og så en gang sidste november, der har vi Jette Torp til en julekoncert. Ja. Så du får så lidt, måske lidt inspiration ind på den måde. Ja, det kan man godt sige. Det Jamen ved du hvad, Per, du må have en rigtig god aften her i Høje, og held og lykke på aftenen. Ja, tak skal du have. Jeg glæder mig. Hvad var det dog, der skete? Den vinterfrostens hjerteskvarm, der skulle ved at se det den første dag i mars. Hvad gav den rød, den sorte jord, og gav den med sit sølv og fro? Et skæng af himlens tone, den lille anemone, jeg plantede der i fjor. På lolden jeg den hængte, jeg fra min fødeø, så gik jeg ind og vente, og tænkte den måtte ly. Den savler just i skovkvarter til sin lune luft, sin fædre i denne finske zone, for går min anden måne, jeg ser den aldrig mere. Nu står den der og ligger så sej og sæt i Sjællands bro. Du kunne lide at slippe trods vinsomhed og gud. Som om al verdens modgang her har givet den et større værd. Et lille af det sunde, og dog en anden måne,
Ja, tak.